Goddag og hjertelig velkommen til endnu en omgang med Sikkerhedsdatabladet. Vores projekt, hvor vi gennemgår 16 punkter i Sikkerhedsdatabladet dag for dag frem til jul. Jeg hedder Peter Feddersen og er din guide i det næste punkt. Så er det tid til at komme i gang med punkt 14 i Sikkerhedsdatabladet. Punkt 14 handler om transportoplysninger. Og her er det alt sammen noget med farligt gods. Det er altså ikke bare transport i al almindelighed, men omkring farligt gods. Hvis et materiale, et stof eller en blanding er betegnet som farligt gods, så har det et UN-nummer. Og det er noget af det første, der står her i underpunkt 14.1. Det er UN-nummer. Så hvis der står et UN-nummer der, så kan der være tale om farligt gods. Og så er det her punkt utrolig interessant for dem, der skal transportere materialet, eller dem, der skal pakke materialet til transport. For almindelige brugere, der anvender produktet, der er transportoplysninger ganske uinteressant. Men for dem, der skal pakke det, eller dem, der skal transportere det, de har brug for et transportdokument, og man bruger simpelthen oplysningerne her i punkt 14 til at skabe det transportdokument. Så altså vigtigt for os, det er, at hvis der er et UN-nummer, så er det farligt gods. Der er rigtig mange kemikalier, der slet ikke er omfattet af reglerne om farligt gods. For eksempel smøreolie. Smøreolie har ikke noget UN-nummer, så utrolig mange produkter, 10-40 motorolie, 0-40 motorolie, 0-30 motorolie, det er slet ikke omfattet af farligt godsregler. Men vores julesnaps, der er jo det vi kalder en clear and present danger. Altså en åbenlys fare, der kan ske med det samme. Noget kan eksplodere, noget kan sige bang. Så vil der være tale om farligt gods. Og det gælder også julesnapsen. Den har et UN-nummer, der hedder 3065, som dækker over alkoholiske drikkevarer, hvor der er et alkoholindhold mellem 24%, men højst 70%. Og det gælder lige præcis vores julesnaps her. Så det vil være farligt gods, og derfor så er der nogle af dem, der skal transportere vores julesnaps, skal overholde farligt godsbestemmelserne. Der er 9 klasser af farligt gods. Dem vi ser mest i almindelige industrikemikalier, det er jo dem med fysiske farer. Det vil sige, at de kan være eksplosive, det kan være fyrværkeri for eksempel. Gasser, det kan være ilt og gas til svejsning eksempelvis. Der er brandfarlige væsker, dem er der rigtig mange af, ligesom her vores alkoholiske drikkevarer. Der er giftige stoffer, not so much, ikke så meget giftige stoffer har vi. Det skal være rigtig giftigt, før det bliver farligt gods. For husk på, at for eksempel kræftfremkaldende stoffer har ikke nødvendigvis en clear and present danger. Det er jo ikke noget, der sker her og nu, der kan medføre en stor eksplosion på vejene, eller et kæmpe miljøudslip. Så du kan altså godt have kræftfremkaldende stoffer, som ikke er omfattet af farligt godsreglerne. Man har selvfølgelig radioaktive stoffer. Det er jo vigtigt, det bliver transporteret rigtigt. Og så har man ætsende stoffer. Ætsende stoffer, som er meget ætsende, kan jo give en her og nu oplevelse for de mennesker, der skal håndtere det, eller det miljø, der er udenom, der skal modtage de her ætsende stoffer. Og så har man noget, der hedder forskellige farlige stoffer og genstande, som for eksempel det nye hit lithiumbatterier ligger indenunder. Men som regel er der altså ikke tale om farligt gods, medmindre der er, og det er meget vigtigt, en umiddelbar fare ved materialet eller stoffet. Og det er der jo så ved vores julesnaps. Ja. Når det gælder de fysiske farer, som der er selvfølgelig er omfattet af farligt godsreglerne, så vil det selvfølgelig også afspejle sig op i punkt 2, klassifikationen af materialet eller stoffet eller blandingen. Så nu når vi har et brandfarligt alkohol her, transportmæssigt, så giver det genklang op i punkt 2, hvor vi har klassifikationen, hvor det også er klassificeret som brandfarligt, så det hænger jo på en eller anden måde sammen. Men du kan faktisk godt have noget, der er farligt gods, uden at det er klassificeret, som for eksempel lithiumbatterier, som vi var inde på før. Vi deler som det sidste farligt gods-reglerne lidt op. Der er ADR, som er farligt gods på vej. Der er IMDG, som er farligt gods til søs. Der er IATA, det er når varerne skal flyves. Så er der ADN, som er de indre vandveje. Og til sidst RID, som er, hvis materialerne skal transporteres med tog. Så alle de her forskellige transportkonventioner
gælder altså, når det handler om, og det skal beskrives inde i vores punkt 14 her. Tak fordi du tog dig tid til at se med denne gang. Håber du er blevet klogere. Jeg glæder mig til at se dig igen ved et af de fremtidige punkter, vi kommer til at snakke om.